Sådan lidt. Jeg er jo temmelig gammel og født i 41 og har sådan set levet under meget store forandringer i Danmark. Så når jeg står op, så læser jeg ud af avisen, og så begynder jeg jo at kigge mig omkring. Og så har jeg jo et lille projekt her på Ankerhus, hvor jeg arbejder sammen med kollegerne omkring mit fag, som jeg er undervist i. Og sammen har vi jo skrevet en lærebog. Så drager jeg jo til Ankerhus mange dage. Og så får sådan cirka ved kaffepausetid, og så arbejder jeg nogle timer. Og enten alene eller også sammen med kollegerne. Sådan en passende tid, og så tager jeg hjem. Og så bliver det jo så måske havearbejde. Men så er det jo om torsdagen, så skal jeg jo til italiensk. Og der skal jeg jo også forberede mig. Grunden til, at jeg har valgt at læse italiensk, jeg er jo vældig optaget af opera, og jeg er også vældig optaget af mad, og især italiensk mad er jeg faktisk glad for. Ja, men jeg skal jo rejse andre steder. Jeg skal for eksempel nu i november, så skal jeg jo til Florida, og det er jo ikke italiensk vel. Og så har jeg også lige været i Tyrkiet og i Mexico. Jo, det er jo fordi, der er jo så mange andre spændende steder at besøge, så derfor bliver det ikke så meget i Italien, som det måske skulle være. Rejser du alene, når du rejser, Inge-Marie? Altså, jeg rejser som regel i selskaber. Men har du veninder med, eller? Nej, som regel ikke, men det sker der. Altså, hvis jeg har været i Berlin, så har jeg været sammen med mine venner og så. Og så skal jeg jo altså også til træning. Så det er også noget af det, jeg kommer her på Ankerhus for at gøre. Så hvis jeg ikke synes, jeg skal arbejde her, så går jeg over i træningslokalet. Hvor tit træner du så? Ja, om mandagen så træner jeg over i svømmehallen, og så om onsdagen, der går jeg så i Kroppens Hus til gymnastiktræning der. Og så er det jo som regel om fredagen, jeg så går over i træningslokalet her på Ankerhus. Der skal jo... Jeg skal jo se min mail, ikke? Og så snakke i telefonen, og jeg hører radio. Og ja, jeg ser også fjernsynet. Men om sommeren, der går jeg faktisk ud, og så er der også samtidig, at der kommer besøg. Ikke? Ja. Så snakker med naboerne og går ture. Altså jeg synes, i sommer har det været så fristende at komme ud, så sidder man ikke så meget inde ved fjernsyn. Kan man jo invitere folk på besøg. Der er mange folk, der siger, jeg behøver det lige at være i weekender, når vi kommer på besøg. Behøver det lige at være weekender, vi inviterer dig, så det bliver også tit hver dag, ikke? Så du har børn og børnebørn, der kommer på besøg? Der kommer mange børn, ja. Altså det er jo selv, jeg har jo en farlig masse nevøer, så de har jo begyndt at få børn, så der er jo mange. Jeg tror, at vi i familien har nu 17 små nogen. Skal jo også købe gaver til dem, ikke? Ja. Det er da dejligt. Nu på lørdag, så skal jeg over til 4 års fødselsdag på Fyn. Så det går jo også meget tid med. Kører du så, eller tager du toget? Ej, det er på landet, så det betyder jo, at det er mest belejligt at køre biler. Og de er altså så friske, de børn, så man bliver jo inviteret til 9:30. Det er ellers som
det er ellers noget, ikke? Mm. Plejer du at stå senere op i weekenderne? Nej, det er fuldstændig det samme. Jeg står heller ikke særlig tidligt op til hver dag. Mm. Mm. Avisen er jo meget tyk om søndagen, skal vi huske. Så hvis jeg er hjemme, så læser jeg jo avisen grundigt, og så skal jeg jo ud. Så det er jo noget med, at når man bliver så gammel som jeg, så bliver man meget stiv, hvis man sidder for længe. Så når den der avis er overstået, så er man jo nødt til at røre sig. Så der cykler jeg enten en tur, eller også, jeg kan jo også, altså sidste søndag, der skulle jeg jo så til frokost hos nogle venner, ikke? Ja. Jamen, jeg synes at jeg har et godt liv. Fordi når man er rask, så betyder det betyder rigtig meget for, at man har et godt liv. Mm. Altså rask både på den ene og den anden måde. I min alder, der er der rigtig mange bekendte, der har cancer og meget svære sygdomme. Og det sætter en stopper for mange aktiviteter. Så hvis man er fri for det, så har man det godt, synes jeg. Mm. Og nu har jeg jo så heller ikke så store problemer med bolig, og det kan jo godt være et problem, når man er yngre. Mm. Men så når man har tryghed i sin økonomi og er rask, så har man det godt. Og samtidig så også har venner og bekendte, ikke? Og familie. Det følger selvfølgelig med. Det synes jeg ikke er nogen fordel. Mm. Der er ingen fordel ved at være ældre? Nej, det er da groft overdrevet og herbevares. Det kan jeg altså, godt det er fuldstændig romantik, altså noget. Det er helt vildt. Nej. Kan du nævne nogle ulemper så? Nej, men altså, det er da frygteligt kedeligt, ikke? Mm. Ja, nej, sørme så. Det er kedeligt at være gammel? Ja. Ja, hvorfor? Jo, men altså for det første, kan man jo se, at så har man jo ikke så mange år tilbage med. Mm. Selvfølgelig kan man jo da godt få nogle udfordringer, men det ja. Altså jeg tror nok, det der med ens karriere, det synes jeg i hvert fald har været spændende hele tiden med de nye udfordringer på arbejdspladsen. Mm-hmm. Det synes jeg, det var lidt mere spændende. Mm-hmm. Ja. Jeg siger det til nogle af dem, jeg går til træning med, så siger de, jamen jo ældre du bliver, jo mere skal du træne. Mm-hmm. Jo mere skal du arbejde for at få en virkning. Så der er jo ingen trøst der. Hurtigt til at så få det overstået. Ja. Det er kun når jeg har gæster, at jeg synes, nu skal der lidt ekstra til. Ja, er du god til at lave mad? Nej, ikke specielt, men jeg kan godt lide det. Ja. Altså det er jo fordi, jeg har sådan set ikke så meget træning. Ikke? Så det er noget med det der med yoghurt og med de der strø der er på, og så lidt sukker som muligt, og så noget rugbrød til frokost med lidt pålæg på, og nogle grøntsager. Mm-hmm. Og så til aften, der noget af det, som jeg altid har lagt mig på, det kan jeg faktisk huske for helt fra jeg var helt yngre end dig, for noget. At jeg har altid lagt mest vægt på grøntsager, og så har jeg suppleret med et eller andet fisk eller et eller andet stykke kød.
Mm. Og det er jo også sådan, at når man nu... Jeg bor jo alene, og hvis man har haft gæster, så er der jo altid mange rester, og de kan række langt, når man skal så supplere med en god portion grøntsager. Ja, det er det bygger på fisk, ja, og så med grøntsager. Jeg tænker ikke sådan lige, hvordan jeg skal prioritere det, men jeg kan mærke, at det betyder meget for mig, at jeg stadig eller så længe som muligt kan køre bil. Det er, og at jeg kan have min førlighed. Og så mine venner. Jeg tror også, det er så føler man mister status, når man ikke kan køre bil mere, får lov til at køre bil mere. Så har man mistet status. Status som hvad? Ja, så er man blevet gammel. Altså det er jo et lidt hypotetisk spørgsmål, du stiller, fordi jeg føler mig jo ikke gammel, fordi det forbinder man jo med at være handicappet på mange lederkanter. Og sådan føler jeg jo ikke. Jeg føler mig ikke handicappet. Altså, der er jo ikke så mange vanskeligheder, fordi man har jo mange rutiner. Det er klart, at sådan vil det jo være. Men at håndtere tingene, det er jo, det går lettere, når man er på grund af rutiner, ikke? Og selvfølgelig er det jo sådan, at nu lærer så at lære det her italienske. Det er jo ikke... Det er jo, hukommelsen, den er ikke god. Det tror jeg nok det kommer meget overraskende, at det går så svært.